Velkommen til min hjemmeside. Jeg hedder Birgitte Jørgensen, og jeg er kropspsykoterapeut. Jeg har klinik i Aalborg og i København. Når et menneske kommer til mig, er det fordi, de har oplevet nogle forskellige svære ting i deres liv. Det kan være noget udefrakommende, hvor de har oplevet skilsmisse, de har oplevet tab, et dødsfald. Det kan være stort pres på arbejde med stress og udbrændthed. Det kan også være, at et menneske ikke kan se, at der er en årsag til, at det går rundt og har det rigtig dårligt. Det kan være en følelse af ensomhed, det kan være en mindreværdsfølelse, det kan være en følelse af tomhed, det kan være en følelse af knude i maven. Det behøver ikke altid at være tungt at gå i terapi. Det kan være rigtig vigtigt at få fokus på, at der faktisk også er nogle sider i mit liv, hvor der kan være noget lethed, og hvor vi kan grine sammen og have det lidt sjovt. Når et menneske kommer til mig, starter vi altid ud med en samtale. Formålet med samtalen er at lære personen bedre at kende, at finde ind præcis, hvor det gør ondt, og finde ud af personens stærke og sårbare sider, og finde ud af, hvad personen gerne vil have ud af det her forløb. For mig er det vigtigt, at en person føler tillid, tryghed, nærhed og omsorg. Hvis de 4 elementer ikke er der, så arbejder vi bare i overfladen, og det jeg vil, det er, at vi skal arbejde ned i dybden. Jeg har mødt mange mennesker gennem årene, og jeg ved, at mennesker har forskellige måder at arbejde med deres problematikker på. Nogle har brug for at arbejde meget med kroppen, andre har brug for mere samtale, nogle har brug for at arbejde kreativt. Når vi arbejder med kroppen, kan det for eksempel være at udtrykke en vrede, hvor man har lyst til at råbe højt og slå i en pude. Andre har brug for at komme ned og mærke jorden, fordi de igennem stressede perioder slet ikke har kunne mærke jorden under deres fødder, og ikke har kunne mærke deres vejrtrækning. Nogle har brug for et pres på skulderen for at mærke noget mere liv i deres krop. Det kan også være et pres andre steder på kroppen. Det kan være på benet, det kan være under fødderne, det kan være bag på ryggen. Andre mennesker har brug for at udtrykke sig mere kreativt igennem tegning, maleri. Og nogle har brug for at snakke noget mere for at finde nogle meget præcise ord for, hvad det er, den situation, de lige nøjagtigt står i, som kan være forløsende for dem. En time hos mig, det var 1,5 time. Det er vigtigt, at der er god tid. Det er vigtigt at få startet ordentligt op og få arbejdet med problematikkerne, men også, og ikke mindst, at personen ikke er ude af sig selv, når vedkommende går fra mig, at personen er samlet og fattet.